Hej alle sammen, velkommen til endnu en madvlog. Det er blevet tid til at lave nogle Oreo-pandekager. Jeg skal lige huske at gøre reklame for min Instagram. På min Instagram, der kan I altid se, hvornår jeg lægger nye videoer op på min storyline. Ja, så lægger jeg også alle mulige andre ting op for min vlog og sådan noget. Jeg vil lige sige, at i morgen, der kommer der også en vlog. En helt almindelig vlog. Jeg skal være sammen med Futte, og ja, vi skal bare drenge og syge og sådan noget. Lad os komme i gang med de her Oreo-pandekager. Yes, som altid starter vi lige med ingredienserne her. Der er nogle Oreos, så er der nogle færdiglavede pandekager, super drengerøv, de smager vildt godt. Jeg har brugt min madvideo før, synes de er rigtig gode, og så er der noget sødmælk. Det er det. Lad os komme i gang. Til at starte med, så hælder man bare lige sin sødmælk i sin blanding her. Det kan ikke være nemmere, der er sådan en streg, så det er lige til at gå til. Super nemt. Lad os gøre det. Og så er det bare at shake den her for vildt. Det næste vi skal, det er lige at knuse vores Oreo her, og så kan man med fordel tage sådan en pose her. Man skal cirka bruge 8 Oreo til sådan en her, som den her. Så jeg tager lige med posen her. Kung Fu Ninja Amok på den her. Ja, okay, så gik posen lige i stykker. Rip. Så er der bare lige lifehack her, så samler bare lige en pose til. You're finished. Okay, så tager man lige sin blanding her, fyrer op i en skål, fordi der er den her bøtte her, den er ikke så stor, så der er ikke plads til, at man kan have sine Oreos nede i. Så bare ned i med det. Jeg kan personligt godt lide, at der er sådan lidt store stykker i, så man stadig får lidt bide i, når pandekagerne engang her skal steges. Det er meget lækkert, der er lidt crunchy, når pandekagerne er færdige. Så er jeg blevet tid til at smage på dem, og hold kæft, hvor dufter de godt, altså det er helt åndssvagt. Mm. Det jeg godt kan lide ved, at man ikke blender dem helt fra starten af, det er, at man får sådan nogle ret store bidder af Oreo. Så man stadig får den der lille smule knas, når man bider i pandekagen. Mm. Kæft, det er godt, mand. Mm. Man burde kunne få Oreo-pandekager på alle caféer, synes jeg. Prøv lige at se. Oh, bare sådan et kæmpe stykke Oreo lige der. Mm. Lige her til sidst, der dryssede jeg, hvad hedder det, noget vanillesukker igennem en si, bare lige for at give den sådan lidt ekstra smag. Det er et godt trick. Men det er super nemt at kunne se, at alle kan finde ud af at lave det her. Specielt med den der færdige pandekage ting der. Det er, jeg synes, det smager fint. Man kan selvfølgelig også lave sin pandekage fra bunden. Men jeg vil runde videoen af. Husk at like og subscribe og alt det pjat der. Vi ses om ikke så længe. Ha' det godt. Hej.